Hvad så folkens, velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag vil jeg simpelthen hoppet ind på Ome TV. Jeg savner de gamle klassiske Ome TV videoer her på YouTube. Så jeg tænkte, hvorfor ikke tage det tilbage til YouTube? Velkommen til Ome TV video. Part 1. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hej. Nej. Din pande den skinner rigtig meget. Og du har ikke nogen. Okay. Hej. Hej. Vi er med på YouTube. Ja. Så sig hej. Hej. I er med lige nu. Hvad hedder din YouTube-kanal? Elias Vips. Elias Vips. Vi søger lige på den. Ja, Okay. jeg søger. Gå ind og subscribe. Okay. Jeg har 159 subs. Men altså, jeg startede i oktober sidste år. Hvad er dit mål? 1000 inden 2025. Jeg er ikke sikker på, at jeg når det, men altså. Hvordan skriver man Vips? Altså, hvordan størres det? Her, jeg kan skrive det hernede. Hvor er det 160 subscribers nu? Hvad? 160 subscribers. Ja, Er det det er mig. en video, eller er det bare en video? Det er bare en video, det her. Hvad fint er det? Ja, ja jeg er bold. Så, Nå, men jeg vil hoppe videre. Hvad? Okay, skal du se? Det er fordi, så er der flere også for udlandet, der kan se med. Fuck! På den. Der ses. Ja, hej. Hej. Hej, Hvad hedder du? BC. BC. Ja, Hvordan går det? går af helvedes til. Det var da ikke så godt at høre. Nå, men det er på grund af hende, der er over derovre. Hvem? Nå, hun gider ikke med. Men hun er stressende. Det er i orden. Hun er meget stressende. Hun er sådan meget irriterende. Det er da ikke så godt. Nej, hun sidder også sådan helt... Hun er ikke skibbedy. Jeg tænker, vi kører videre frem der. Hej. Hej, Så hvordan går det? og det var fint. Altså, fryser du eller hvad? Nej. Hvorfor har du så tæt på? Kom lige der. Ah, Jeg har det bare på. Jeg kan bare lige have det på. okay. Det er i orden. Ja. Det bliver lidt akavet det her. Nå, hej. Og hej. Hvorfor er der så mange fucking creepy mennesker herinde, altså? Hej. Hvad så, man? Vil du med på YouTube? Ja, selvfølgelig. Det er i orden. Hvad er den, jeg sopper? Hvad? Hvad er den, jeg sopper? Der. Elias Vips. Prøv at jeg skal lige have det. Jeg startede i oktober sidste år. Altså, Syg nok. 160 subs. Respekt. Det er ikke helt, men altså. Skud til Hugo Mugo egentlig. Han er en af mine venner, der har hjulpet mig med at få en del subs. Han har... Han har lige ramt 28.000. Nej, vel? Jo. Og så skiber han. Og så Hvad så? vil du med på YouTube? Vil du have en nål? Ja. Okay, Nål. Det er sgu da det er et søm det der. Det er ikke en nål. Jeg er ligeglad. Ja, fucking backchecket altså. Skidt på. Hold i kæft. Hvad er happening? Shark slides. De er Det er min fucking ven. varme. De er sådan fucking varme. Hvorfor sniffer du til dem, din fucking melon? Du vil ikke må vi så på YouTube, ikke? Hvad? Hvordan skal vi så på YouTube? Hvad? Hvad skal vi så på YouTube? Du spurgte mig om det. Nå, ja. Jeg sidder og optager en video lige nu til Okay. YouTube. Hej. Hey, what's good, YouTube? Hvad hedder du på den? Jeg kan følge dig. Damn, bro. Jeg var... Chill out. Så sikkert.
Jeg starter en... Min computer er så varm! Vi bruger skolecomputer, men altså, damn! Skolecomputer. Ja. Okay, så jeg ser det Okay. der. Men så er det ikke det. Indias spams. Ja. Nej! Det er fint. Du kan bare gå ind og søge. Bare lige før I tjekker op, jeg har lavet den vildeste 150 subs special. Ja. Klipper mig skaldet. Men Jeg ja, også prøve det sådan prøv at være meget skaldet. Ej. Det kommer bare. Du får lige en follower her, ikke? sindssygt. Tak. Hvem har du mødt? Og du har mødt en af bro, han er der, bro! Nå, der. Hvor? Der. Mødt. Der. Du Hvor har hen? mødt Niklas Opgaard. Du har også mødt Morten. Morten. Ham Nej, der, men du så jeg har også et billede med ham. Forvent. Morten. Så er der noget Morten, hedder han ikke? Sådan. Du spiller Fortnite, ikke? Det på min livestream. Nej, jeg sad bare og så hans Det var selvfølgelig bare for sjov. hans video. Ja. Nå, vi ses. Nå, vi ses. GG, ny sub. Creep. Hej, nej, du kommer på YouTube. Det her, det kommer på YouTube. Det her kommer på YouTube. Din fucking freak. Hvad så? Det kommer fucking på YouTube, din fucking freak. Hvad så? Ja, og så skipper hun. Nå. Haha. Vil I med på YouTube? Ja. Okay, pas på jeres kat. Den, hvad laver den? Slap af. Op på en traphæl. Ja. Mærkelig kat. Hvorfor er der så mange gamle mænd? Jo. Chat. Hej. Vil I med på YouTube? Hvad? Vil I med på YouTube? Ja. Hej. Hej. Hvad laver I? Eller kom. Mads, jeg kom. Du skal være med på YouTube. Vil du gerne smage? YouTube. Ja, der er ikke noget film. Hej. Hvad laver I? Bare åbn munden, så får du Nej, hvad hedder din kanal? Okay. Elias Vips. Skal vi like din video, eller hvad? Det bestemmer I selv. Det er op til jer. Jeg tvinger ikke nogen. Ja, der er sort. Ej, hvem lyst? Ej, Mads, kom til at træde på den. Jeg har fundet den nu. Ej, det var ærgerligt. Lige præcis. Jeg kender din øjne. Jeg Det er mig. her. Tak. Hvorfor er der så mange freak? Nå, hej. Vil du med på YouTube? Nå nej, det gør du ikke. Det er rigtigt. Hvad nu? Okay, diva. Jeg er træt. Jeg kan sove. Vent, hun må ikke sove. Så sov. Du må gerne sove. Ja, så godt. Vil du med på YouTube? Ja. Okay. Jamen det er du nu. Det er sygt. Jeg skal optage en video. Okay. Det er min Er det kanal. det, du hedder, eller hvad? Ja, Nå, men ikke skip. Jeg skal lige kopiere det. Vipse, de skulle da seje. Nej, de er fucking... Ikke nok. Det tænker jeg nok. Hej. Tænker jeg. Hej. Vil du med på YouTube? Ja, det vil jeg sygt gøre. Det er du nu. Jeg sidder og optager en video. Må jeg se din YouTube-kanal? Jeg kan skrive den hernede til... Okay, jeg skal lige skrive ordentligt. Der. Elias Vips. Elias Vips. Hvor mange skærme har du?
Hvad? 2. Hvor mange skærme har du? Okay. Jeg så optager derovre, og jeg har Ome TV der. Hvornår uploader du den så? Måske fredag, eller måske fredag i næste uge. Jeg uploader hver fredag kl. 5. Hvad er det med dig og bier? Altså, Er du fucking Brøndby-fan? ja, de skulle da bare bedre, Er du altså. fucking Brøndby-fan? Ja. Jamen, jeg er FCK-fan. Ja. Hej. Vi er snade. Vil I med på YouTube? Det var lidt søskende, men det er snade. Vil I med på YouTube? Ja. Nej. Ej, jo, det vil vi gerne. Okay. Her. Det her er min kanal. Men det gider vi ikke. Det er den. Så bliver jeg ikke Vi klippet gider ud. ikke følge dig. Vil I med, eller vil I ikke med? Hvad mener du med? Vil I med i videoen, eller ikke? Hvad er det, der skal, Ja, hvad der skal ske i videoen? Jeg sidder bare og snakker med folk. Ja, det er fint nok. Hej. Hej. Filmer du? Ja, Hej. det gør jeg lige nu. I kan se jer selv her. Okay, wow. Er det sådan live? Nej, jeg sidder og optager en video. Okay. Hvad smager dine nudler med? Rej. Rej? Jo, det er. Det er kylling. Fuck, du er dum med dine... Det er kylling. Jeg kan rigtig godt lide... Ej, jeg har hende der på Snap. Du spiller på min computer. Har du det? Ja, min kusine er besties med hende. Crazy. Hun er en gammel dame. Nej, hun er 18. Det er en gammel dame. Hvornår bliver man gammel? Når man er 17. Ej, jeg vil det godt. godt ikke. Så er jeg ikke Nej, gammel det er endnu. allerede, når man er på alder med dine... Så er jeg ikke, så er jeg ikke gammel Jo, endnu. Stella skulle ændre mig. Jeg er 15. Ja, måske. Nå, ses. Jeg har lige slugt sådan langt ud. Vil I med på YouTube? Vil I med på YouTube? Nej. Ja, jo. Nej. Okay, I lægger. Hvad hedder du på YouTube? Elias Vips. Elias Vips. Okay, nu kopierer jeg bare det der. Der er sindssygt mange, der spørger. Ja. Nå. Men hvad laver I så? Ikke så meget, vi skal til fodbold om lidt. Fodbold. I hvad for en klub? Gråsten. Hvad? Gråsten. Gråsten? Ja. Hvor fanden er det hen? Helt nede i Sønderjylland. Okay. Det er den. Hej. Hej. Hej, vil du med på YouTube? Har du en YouTube? Ja. Der har jeg. Har du? Ja, jeg lægger det op hver fredag klokken 15. Klokken 15 alligevel. Det er fordi, så kan folk lige nu komme hjem fra skole. Hedder du Elias Vips? Ja. Er det dig? Ja, netop. Lige Ja, det præcis. tror jeg. What? Ja, det er mig. Okay, sygt alligevel. Min mest hate video er faktisk en short, hvor jeg møder Nicky Topgaard. Hvorhenne? Kolding Storcenter. Hyggeligt. Ja. Se. Er det ikke også Simon, eller hvad fanden han hedder? Jo. Nå. På YouTube. Ja. Hej. Vil du med? Okay. Vil du med på YouTube? Jeg er ligeglad, så ja, hvorfor ikke? Har du din mikrofon helt op ved munden, eller hvad? Nej. Det havde du det. Hvem har tegnet de der tegninger over dig? Det er ikke tegninger, det er klistermærker. Det er da tegninger. Nej, det er Dem over dig. Dem ovenover dig. Ja. Ja. Pas. Har du ingen idé om? Nå. Det er den. Hej. Goddag. Vil du med på YouTube?
Om jeg vil med på YouTube, hvad hedder Ja. du? Jeg vil lige Vips. Hvor mange subs? 165, tror jeg. Jamen altså, hvorfor ikke, bror? Respekt, hvor gammel er du? 15. 15? Kan du så ikke... Hvad? Kan du ikke gøre det lidt underligt? Gør noget underligt. Ja, til videoen. Skal jeg stå på hænder eller sådan noget? Det er op til dig. 2 sekunder, bror. Kan man se mig her? Ja. Nej, Nej, det kan man fandme ikke. man kan se de guld. Sådan der. Ja. 2 sek. Er du klar, bror? Ja. Alting på YouTube, er det ikke det, man siger? Jo. Okay. Sådan. Ja. Det er også... Det er det der billede i sådan en børnehave. Men det er så også derfor, jeg har klippet mig skældet for 150 subs. Nå. Ja. Okay, bror. Ej, det er ret købt. Ja. Hvad havde du før? Langt. Altså sådan... Altså, jeg havde bare hår, der bare gik nedad. Ja, respekt. Og for 100 subs, der fik jeg den der. Ørering? Ja. Det er faktisk stilet. Ja. Nu render jeg rundt med et batteri. Hvad? Det gør godt. Skal jeg lyve, eller skal jeg ikke lyve? Mhm. Hvad? Lyv. Ja, det er pænt. Nej. Ej, det er fint. Okay, jeg mener det faktisk. Den er bedre end noget, som jeg har tegnet før. Ej, jeg synes, det er pissegrimt. Men prøv at jeg maler det i et børnehave, så det er fair nok. Nå, jeg skal hænge det op. Det er den. Hej. Jeg stopper. Hej. Ja. Tak. Vil I med på YouTube? Ja. Okay, det er nu. Okay. Hvad hedder din YouTube-kanal så? Hvor gammel er I så? 15 og 14. Hvornår blev du 15? I august. Okay. Jeg blev 15 sidste tirsdag. Okay, hvad fuck? Nu røg mit cam. GG. Nå, mit cam det røg. Hvornår kom den der YouTube-video ud? På den her, enten den her fredag eller næste fredag. Er det her... Ja, det er mig. Så, ja. Han er Brøndby-fan. Ja. We back. Kameraet er stoppet. Jeg ved ikke hvorfor. Men nu er vi tilbage. Lad os bare lige hoppe ind igen. Vil du med på YouTube? Ja. Okay. Hvad har du at sige? Hej. Det er min kanal. Jeg har Hvad? været med, der var godt sådan her. Nå, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Jeg har været med 2 gange. Hvor gammel er du? Jeg er 14. Ja. Nå, hej. Hej. Vil du med på YouTube? Så kom. Okay, hvad har du at sige? Frederik er bare den bedste, altså. Husk at like, subscribe. Og hvem er Frederik? Det er mig, bror. Ah, okay. Nå, vi ses. Ja, jeg lige skrive den. Der. Ja, så kom. Ja, vi snakkes. Ja, hej. Vil I med på YouTube? Jamen, så kom. Okay. Ja, det er så nu. Jeg sidder og optager. Det kan man godt lige se på grafikken. Det er bare lækkert. Jamen, det er mit kamera, der er lort. Hvor streamer du den, så kan vi lige gå ind og se med. Jeg streamer ikke, jeg sidder og optager en video. Optager du en video?
Ja. Gå ind og følg ham. Hvad sker der så, hvis jeg viser min tissemand? Gå ind og følg ham. Elias. Så klipper jeg det ud. Og gemmer det. Hvad? Nej. Gå ind og følg ham. Følg lige og følg ham. Men det er ikke skal vi lige se, hvad det hedder. Elias Vips, man. Jeg hedder også Elias, man. Det er bare en herrelækkert navn til det. Det er bare dig. Hvorfor satan, der vælger at søge på noget forkert vogn? Hvor gammel er du, Elias? Jeg er 15. Hvad så? Er du kendt, eller hvad? Nej. Jeg er da ikke kendt. Havde du FCK? Ja. Seriøst? Ja. Men min ven Hugo er kendt. Hugo hvad? Ja, det her er hans kanal. Gå ind og tage et billede, så jeg kan huske, hvad han hedder. Han er kendt. Hugo er kendt. Skud til Hugo. Hugo Mugo! Hugo! Skud! Der er kun at følge Hugo lige her. Ja, der er link i beskrivelsen til Hugo. Ja, Hugo Mugo der. Hugo er kendt. Der er link i beskrivelsen til Hugo. Lige præcis. Skud til Hugo Mugo, Hugo Mugo. Nå, vi ses. Jamen, Hugo, vi ses! Hugo, vi ses! Vi ses, Elias! Hej. Jeg vil til at hoppe af. Jeg vil til at stoppe herfra. Jeg vil bare sige, at tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Tryk på klokken. Skriv i kommentaren, hvis I vil se mere Ome TV. Tak til alle, der har været med i videoen. Og så, ja, I må have det. Like og subscribe, bro, please.